da jeg skulle ud efter 10. klasse der, så opsøgte jeg jo faktisk muligheden for at komme ud og sejle. Og der er en af de ting, som jeg jo, som jeg nævnte, var, havde været rimelig god til, det var at lave mad. Så var det jo nærliggende at tro, at jeg skulle ud på og forstyrre min eventyrlyst ved at komme ud og sejle som kokelev, koksmat. Så jeg havde faktisk søgt hos Lauritsen-koncernen om at komme ud og sejle som koksmat, og havde også papirerne derhjemme og sådan noget, men de blev aldrig sendt afsted, så vidt jeg husker. I hvert fald kom jeg aldrig afsted, fordi samme sommer, som jeg om efteråret så skulle have været gået i gang med en eller anden form for uddannelse, så fik jeg jo at vide, at der var en regissørstilling ledet på Aarhus Teater som regissørelev. Og den tog jeg så ud og snakkede om jeg kunne få lov at prøve at være regissørelev. Fordi som jeg så tænkte der, så kunne man jo komme ind og ligesom og lure det lidt af, ikke? Det professionelle teater, for det vidste jeg jo ikke en hudende fis om, hvordan det var. Jeg havde spillet masser på ungdomsklubben og sådan noget der, men jeg vidste jo ikke, hvordan professionel teater var. Jeg havde en oplevelse, eller jeg tænkte jo nok, at det var noget anderledes end det, jeg selv sådan gik og forestillede mig, og det vi selv havde klappet sammen på de der aftenskoler og sådan noget. Og det var det jo så også. Men hvorfor regissør? Hvorfor ikke direkte på skuespilskolen? Ja, men jeg var ikke rigtig... Altså, jeg var jo kun 16 år, da jeg kom ud af 10. klasse. Ikke? Jeg var kommet ret tidligt i skole. Så det var for tidligt overhovedet at begynde at tænke på at komme ind som skuespiller og søge ind på teaterskolen. Det kunne man først, da man var 18, tror jeg. Og jeg var heller ikke... Jeg var ikke parat til det på det tidspunkt, så jeg havde brug for at gå og have nogle år, hvor jeg lærte lidt om det professionelle teater, og gik og lurede det lidt af. Og det fik jeg jo simpelthen rig mulighed for, fordi jeg fulgte jo et hav af forestillinger de der fire og et halvt år, hvor jeg var på teatret som regissør. Indtil jeg så pludselig skiftede og blev noget helt andet. Så, fordi jeg, der skete noget konstrukt. Altså, der skete noget på teatret, som er noget med nogen, der blev ansat, som skulle være mine overordnede, som jeg synes var... Det var sådan et latterligt hierarkisk system, som de så pludselig byggede op, ikke? Og så tænkte jeg, nej, nu så skal jeg sgu videre. Altså, det gider jeg ikke. Jeg gider ikke finde mig i de der, at der kommer en eller anden klaphat, der skal bestemme, hvad jeg skal lave. Og så skiftede jeg retning, og så sagde jeg simpelthen op. Og fik karantæne. Og så blev jeg jord- og betonarbejder, fordi jeg skulle tjene nogle penge. Jeg havde fået de der 5 ugers karantæne, så gik jeg ud, og så begyndte jeg så at have et job i nogle måneder, hvor jeg gravede stofakabler ned ude i Åbyhøj. Tidligere om morgenen, når jeg var dødsens træt, når jeg kom hjem der klokken 5, ikke? Hold kæft, hvor var det hårdt. Det var jeg så i 4-5 måneder eller sådan noget. Og tog på højskole, og så kom jeg tilbage igen og var på teatret, mens jeg så gik og læste sammen med en skuespiller, og så søgte jeg ind, og der var jeg så efterhånden blevet 21-22. Jeg kom ind som 22-årig. Og der var jeg så plukmoden, altså så der skulle jeg altså bare i gang, ikke? Jeg ved ikke, hvad der var sket, hvis jeg ikke var kommet ind det år. Altså, jeg var eksploderet, tror jeg, fordi jeg var... Nu skulle det simpelthen være, ikke? Nu havde jeg holdt lidt igen på det, og det havde bare håbet sig sådan op. Så det var meget vigtigt, at jeg kom ind det år. Det må de jo måske ikke have set. Altså, jeg var blevet sindssygt, hvis ikke jeg var kommet ind. Og hvordan var det så at komme ind? Jamen, det var fuldstændig fantastisk. At komme på teaterskolen var... Det var super godt. Altså, jeg var så parat til det, og jeg var så modtagelig for den undervisning, vi skulle have. Så altså, jeg sugede til mig som en svamp, ikke? Nu havde jeg så gået og ventet de der mange år og gået og luret. Men jeg havde jo også samtidig, må man jo sige, jeg havde jo samtidig fået en eller anden begreb om, hvad det var, det drejede sig om. Jeg havde fået et begreb om, hvad jeg synes var godt teater, hvad jeg ikke synes var godt teater. Så jeg havde måske ikke været sådan super medgørlig. Jeg har jo haft en eller anden form for defineret smag, da jeg kom ind allerede. Den er så blevet lavet om, selvfølgelig jo. Altså, men jeg vidste noget om teater, da jeg kom ind. Og det har jo både været gavnligt og sikkert også pisse irriterende for nogle lærere og sådan noget. Men, hvordan det? Hvordan pisse irriterende? Nej, men fordi jeg har jo vidst... altså, jeg havde jo noget med, når jeg kunne sige, at det synes jeg ikke var fedt. Altså, hvis vi skulle gøre det på en anden måde eller sådan noget, ikke? Altså... Og det kan jeg jo se nu, at det har jo været ganske unge mennesker, jeg har haft som lærer der, ikke? Altså, og de har måske synes, at det var lidt besværligt måske. Jeg ved faktisk ikke, jeg har aldrig talt med nogen om det. Det er bare det, hvad jeg sådan forestiller mig selv. At jeg har sikkert knaldet på med krum hals, ikke? Og,
og været meget arbejdsom, tror jeg. Det ved jeg, jeg har været, fordi jeg var så sulten efter at komme i gang med det. Men jeg vil også sige, at de år, hvor jeg havde gået og været regissør, det er en meget stor forskel på at være regissør og være sådan en tjener, altså en scenetjener, og så være skuespiller, fordi det handler jo meget om, som skuespiller, at turde være synlig. Og det modsatte var jo tilfældet med regissør, altså der skulle man jo kunne snige sig ind og ordne nogle ting, altså næsten i ubemærkethed, og så være væk igen, og så, nu stod der pludselig, så var der dækket til 12 personer, ikke? Så der brugte jeg, synes jeg, nogle år på, eller halvandet år måske, sådan på at turde være mig selv, eller turde være mig i det hele taget, altså turde være til stede og turde fylde, turde tale højt og insistere. Det brugte jeg lidt tid på. Men det var en stor ting for mig at komme på skolen, og det er virkelig, jeg synes, jeg brugte tiden godt de 3 år, hvor jeg var der, og fik meget med derfra. Men det der med, om man havde en smag for det ene og for det andet, det resulterede jo også i, at da jeg så blev færdig på teaterskolen, så ønskede jeg jo ikke at blive fastansat, fordi det kendte jeg jo, altså den verden kendte jeg jo til hudløshed fra mit regissørarbejde, Så da jeg gik fra skolen, eller kom ud af skolen, så skulle jeg jo gøre alt muligt andet, end at være på en landsdelsscene i hvert fald. Det var slet ikke. Det kunne slet ikke komme på tale, at det var det, jeg skulle. Så jeg prøvede i nogle år, alle mulige krumspringer at komme udenom det. Men på et tidspunkt, så havnede jeg jo så på Aalborg Teater. Ikke? Det må jeg jo erkende, og jeg måtte søge tilbage til landsdelsscenen og var ansat på Aalborg Teater i 6 år. Var det et nederlag i første omgang at komme ud på landsbyscenen? Det var et nederlag, nej. Der var nogle praktiske omstændigheder. Jeg var gift med en skuespiller på det tidspunkt, en kvindelig skuespiller. Det havde det ikke været nødvendigvis været. Men jeg var gift med en skuespillerinde, som gerne ville have, at vi ligesom prøvede at få lidt mere ro i vores tilværelse. Det kunne være med til at skabe en ro i vores tilværelse, at vi begge to var engageret i det samme sted, fordi der boede vi i København på det tidspunkt, og det var sådan rimelig, det var rimelig kaotisk at holde sig i gang begge to i sådan et frilandsliv. Om det var et nederlag at komme tilbage til en landsdelsscene, det ved jeg ikke rigtigt. Altså, det viste sig i hvert fald, at det ikke var det. Jeg kan ikke rigtig huske, om jeg tænkte, at satans nok. Jeg tror egentlig, at jeg følte det som en lettelse, at nu behøvede jeg kun at tænke på at være skuespiller. Nu skulle jeg ikke længere sådan være den, der var initiativtager på om at sætte teaterforestillinger op, som vi så var med i. Og så skulle man så også lige lave scenografien, og så skulle man også lige tænke på, hvordan får vi lavet kostymerne, hvordan lavede vi layout til programmet og sådan nogle ting. Så nu skulle jeg bare være skuespiller. Og det var, der var jo gået et par år, efter jeg var blevet færdig, til jeg kom derop på Aalborg Teater. Og det passede mig rigtig godt. Altså de 6 år på Aalborg Teater, synes jeg var en... Det var sgu en fest. Det synes jeg, det var. Der var mange skægge oplevelser. Et godt hold af mennesker, instruktører, skuespillere, teknikere og sådan noget. Så det, jeg synes, det var en meget fin periode. Når man kommer på et landsdelsteater, ja, så bliver man også tvunget ud i et måske lidt bredere repertoire. Ja. Hvordan var det så? Du kommer fra, Odense Teaterskole. Ja. Og vil gerne spille de fine roller. Jamen det sjove er jo, at altså, da jeg var dreng, så tænkte folk altid, at jeg skulle blive klovn i et cirkus, eller jeg ville blive komiker, eller jeg ville stå på bakken med en sjov bagvendt hat på nogle stærke briller og lave et eller andet sådan noget gag-komedieagtigt noget, ikke? Og det ligger bestemt i hjertet meget nært, men jeg har nærmest aldrig, eller jeg har aldrig lavet revy, for eksempel. Jeg har lavet masser af mærkelige karakterer på scenen, men det har aldrig været revy. Altså, det har aldrig været den der,
den gammeldags slags revy, det har jeg aldrig lavet, og det er jo skide godt tænke mig at gøre det. Men det var som om, der var et skel imellem, og det er sgu ikke, synes jeg, noget, jeg selv har søgt efter, at være sådan, at tage de seriøse roller. Og sådan. Jeg har måske nok forsøgt at finde ud i en anden teaterverden, en landsdelsscenens teaterverden, men det har ikke nødvendigvis været, fordi jeg søgte, at det skulle være dybt eller alvorligt eller sådan noget. Der har været nogle ting omkring mit udseende, omkring min personlige maskulinitet eller et eller andet, som har været anvendeligt i de der sådan alvorligere roller. Og jeg forstår ikke rigtig, hvorfor det skal være sådan. Altså, men det har meget været alvorlige roller, jeg har spillet i mit liv. Og egentlig tror jeg, at jeg er ret sådan fjantet, altså oven i hovedet i hvert fald. Men det er så det skisme, jeg må leve i. Det er sådan, det er. Men jeg prøvede jo allerede på tredje året på Odense Teater, ikke? Hvor jeg var elev og var med i en musical, West Side Story. Og jeg havde sgu ikke tænkt på, at jeg skulle være musical skuespiller eller sanger eller sådan noget. Jeg opfatter mig heller ikke som sanger. Jeg opfatter mig mere som en syngende skuespiller, end jeg opfatter mig som sanger. Men der var jeg med som tredjeårselev i West Side Story, og det var også en fantastisk oplevelse. Jeg havde bare aldrig tænkt, at jeg skulle synge. Jeg havde ikke noget forhold til det at synge sådan professionelt. Jeg havde prøvet det på teaterskolen, men jeg tænkte ikke, at det var en vej, jeg sådan skulle gå. Og der er det jo så selvfølgelig, som du siger, når man så kommer på en landsdelsscene, der bliver man jo præsenteret for at skulle spille både Beckett og lystspil eller musicals eller sådan et eller andet. Og det har jeg det sgu fint med. Altså, hvis jeg selv skulle vælge, ville jeg nok ikke vælge at gå efter en musical. Altså, eller det ved jeg, det vil jeg ikke vælge at gå efter, fordi genren som sådan ikke interesserer mig særlig meget. Så kan man være heldig at være med i nogle sammenhæng, hvor en musical er en kærkommen gæst, og det var det på Aalborg Teater. Men det er ikke noget, jeg sådan vil pejle efter og medvirke i. Det synes jeg ikke. Men det er sjovt at spille forskellige ting. Og var det godt for dig at blive skubbet ud i nogle ting, som du måske ikke ville have valgt ellers? Ja, bestemt. Bestemt var det godt for mig. Det synes jeg, det var. Jeg synes, det har været sjovt at lave forskellige ting, og det synes jeg stadigvæk, det er. Jeg synes, den der springende imellem, også imellem af, nu er man så freelance i København, så har man jo indimellem i hvert fald muligheden for at også springe imellem forskellige kunstformer, så, eller udtryksformer, så, altså fra film til tv, til radio, til teater på store eller på små scener eller sådan noget, så man ligesom får en elasticitet i sit udtryk, vil jeg næsten kalde det. Ikke? Altså, det er meget, det er forskellige krav til de forskellige medier stiller til ens kunde. Og det har jeg det godt med, den omstillighed, som det kræver. Det kan jeg godt lide at honorere. På det tidspunkt, der var man ikke særlig meget til andre medier end teatret ude på landsdelsscenskolerne. Altså, det var meget noget, der hørte til på Københavnerskolerne, fordi der havde man en mulighed for et samarbejde med filmskolen, og det har man jo så i særdeleshed nu, hvor på teaterskolen og filmskolen ligger lige op ad hinanden ude på Holmen derude. Men da jeg gik på teaterskolen i Odense, der var der ikke nogen, der kom til os med muligheder for at arbejde med filmmediet eller med tv-mediet. Overhovedet ikke. Jeg havde intet lavet. Så i min oplevelsesverden, der fandtes tv og film nærmest ikke. Så da de der tilbud kom om at lave tv-film og sådan noget der, og tv-serier, så tænkte jeg, nå, okay, jamen så fedt. Nå, det havde jeg slet ikke regnet med, altså. Så det kom sådan ind af sidedøren på. Men det er jo sindssygt mange år siden, altså det er jo helt vildt at tænke på. Men det var jo. Det var, altså jeg tænkte ikke på det som om, at det var svært. Altså, det faldt mig egentlig meget nemt, synes jeg, at gøre det. Jeg har i det hele taget aldrig sådan, synes jeg, været særlig pisse bange for det. Jeg har altid følt mig rimelig godt hjemme i den her verden. Altså, og det må vel betyde, at enten er man fuldstændig fucking indbilsk, eller slet ikke i kontakt med, hvem man selv er, eller fordi man faktisk er kommet på det, som man i hvert fald i Jylland kalder på den rigtige hylde, ikke? I hele perioden, hvor jeg er på Aalborg Teater, der laver jeg Sort Høst, for eksempel. Og der laver jeg også den der HIV-film, som hedder Et Andet Liv.
Men ellers så var det umuligt at tage fra Aalborg og så over og lave film og tv i København. Så der er et stort spring fra, et kæmpe spring jo fra, fordi hvad bliver det, 88 er fra Aalborg til 94, ikke? Og først i 94 laver vi Bryggeren. Så der går mange år, før jeg igen laver noget sådan større på tv. Jo. Følte du dig så væk fra miljøet, når du ikke var i København i de forskellige medier, og du var langt væk i Aalborg? Jamen sådan tænker man det jo ikke. Altså jeg tænkte i hvert fald ikke på, at jeg var væk fra der, hvor kernen var. Fordi kernen var jo der, hvor jeg var, kan man sige. Altså mit arbejde lå jo der, hvor jeg var. Og der kom der forespørgsler fra København. Og jeg ved det også fra senere nu, altså at folk havde... Altså jeg havde været i spil til andre ting og sådan noget i den periode, jeg var deroppe. Men for mig var det blevet mit liv, ikke? Og jeg havde jo et lille barn med deroppe og fik yderligere et lille barn, mens jeg var i Aalborg. Ikke? Så jeg havde min familie, og jeg havde mit liv deroppe, ikke? Og det betød, når man er på sådan en landsdelsscene, så arbejder man jo konstant. Ikke? Altså, vi spillede jo fire, måske fem store roller om året, ikke? Så det var jo hele tiden. Ikke? Altså, man spillede jo hele tiden, fordi vi var et ret lille ensemble, som skulle honorere en hel masse ambitioner fra vores teaterchef Mogens Pedersen. Ikke? Så vi var virkelig på, og det var jo fedt, men det betød jo også, at man ikke havde tid til så meget andet end at passe sin familie og så passe sit arbejde. Så jeg spekulerede sgu ikke så meget på, om jeg var udenfor, eller jeg var indenfor, eller hvor fanden jeg var henne. Altså, det tænkte jeg ikke så meget på, synes jeg. Men det er jo et konstant tema om hvor god man er til at agere i den der verden, hvor man også skal være en slags købmand for sig selv. Ikke? At opsøgende, og hvorvidt man nu skal være opsøgende, eller hvorvidt man... har modet til at prøve at flyde med og se, hvad der byder sig. Men jeg har altid haft den indstilling, at hvis det, der blev budt mig, ikke var godt nok, så måtte jeg sætte noget i gang selv, og det har jo også været næsten et tema i mit liv. Ikke? Jeg har været i gang sætter på mange teaterforestillinger, fordi det var teater, jeg altid kendte til. Jeg ved ikke, hvordan jeg på det tidspunkt, da jeg startede med det her, fordi jeg ikke havde noget forhold til hverken tv-mediet eller filmmediet. Jeg kunne jo ikke begynde at skrive filmmanuskript eller anvise idéer til filmselskaber eller sådan noget, fordi det var ikke min verden på en måde. Altså, teateret var min verden, altså, det var det, jeg kendte til, ikke? Og det er stadigvæk det, jeg kender mest til af de tre medier, hvis man kan dele det op på den måde. Det er som om, at filmverdenen er et meget mere sådan, for mig i hvert fald, et meget mere sådan... Fjernt univers, noget jeg ikke kan få fingrene ind i og begynde at manipulere med eller foreslå noget ind i. Det kan jeg bedre på teateret, vil jeg sige. Det har jeg gjort masser af gange nu. Er det også din regissørbaggrund, der er med til det? Det er klart, at jeg, min regissørbaggrund har jo givet mig muligheden for at vide, hvad der rent praktisk vil kunne lade sig gøre. Det som jeg har måttet kæmpe med, eller det jeg har måttet passe på, det har været, når jeg selv har instrueret forestillinger, at jeg ikke for hurtigt bliver praktisk og siger, nej, det kan nok ikke lade sig gøre, så må vi nøjes med at gøre det sådan, eller praktisk set vil man. Der tror jeg, man skal være fuldstændig ligegyldig med alt det praktik og sådan noget. Der skal man bare være en forlanger, ikke? Så skal man bare sige, jamen jeg skal have den der blåval ind fra højre. Ikke? Jeg overgår ikke det der med, at vi har ikke råd til. Lav en blåval for helvede. Ikke? Altså, så må man være diktatorisk, altså, og bestemme og tage ansvaret og sige, nu, vi skal den vej. Det andet praktikpis der, det går altså ikke. Man må tage nogle beslutninger og gå efter det. Ikke? Og det har været en anden balance, jeg har måttet kæmpe med, når jeg sådan... at jeg ikke bliver for praktisk, eller ikke bliver for... Nå, det kan jeg godt se, det kan vi selvfølgelig ikke gøre. Så må han have bestemmerhatten på, ikke? Og så sige, vi skal den vej. Så... Hvordan har du det så med bestemmerhatten? Når jeg selv har den på, har jeg det udmærket med den. jeg kan godt lide at bestemme, men jeg kan ikke så godt lide at bestemme, at jeg sådan har gået efter at blive teaterdirektør, for eksempel. Men jeg kan godt lide at instruere, for eksempel. Og jeg kan også godt lide at blande mig i arbejdet, når jeg bliver instrueret af nogen. Altså deltage meget aktivt i udformningen af det, eller komme med idéer ind i. Jeg er meget svært ved sådan at kunne affinde mig med at blive placeret og blive bedt om at gøre ting. Og det er også nogle af de ting, der man kunne sige, som næsten kan være...
kan gribe meget dybt i mig og kan give mig en stor irritation og træthed ved det at være skuespiller, det er, hvis jeg føler mig for flyttet for meget rundt på. Altså hvis jeg har spillet for meget teater for eksempel eller andet, hvis jeg har spillet for meget bare, og så lige meget hvad det har været. Og for mange mennesker, for mange gange i løbet af sådan et år, har bedt mig om at gøre noget, og tænke noget, føle noget, udtrykke dit, udtrykke dat, så kan jeg godt få sådan en grundtræthedsfølelse over, at nu må jeg bare være mig selv. Altså nu må jeg simpelthen, jeg orker ikke at få andre til at, til at skubbe rundt med mig og sætte mig på opgaver. Nu må jeg altså lige finde kernen i mig selv. For jeg tror, at det er vigtigt som skuespiller at have det mod til at fjerne sig selv fra sin egen kerne. Altså på en eller anden måde opløse sit ego. Altså det er i hvert fald noget, jeg bevidst har stræbt efter som skuespiller. Synes jeg, at jeg på en måde kunne give mig meget langt hen i noget. Også i ønsket om at forandre mig. Altså at give udtryk for nogle følelser, som ikke nødvendigvis er mine eller sådan noget, men det er jo hele skuespilleriet, altså at snyde den der kigger på det til ikke så meget tænke på hvordan agerer jeg, hvordan synes de jeg som Jens Jørgen Spottag spiller den her rolle, men virkelig tage mennesker på en rejse, det synes jeg er den fornemmeste opgave, men det er samtidig også vigtigt, når det er den måde, jeg gerne vil arbejde på, at komme tilbage til mig selv. Altså, det har en... det er ikke en uudtømmelig kilde, vil jeg sige. Altså, jeg er nødt til også at trække mig tilbage til mig selv og ligesom at finde kernen. Og jeg tror, jo tættere vi er på kernen som udgangspunkt, jo bedre kan vi gå ud og være nogle forskellige. Eller kan jeg gå ud og være nogle forskellige og tage folk med og få dem til at få nogle følelser. Det synes jeg er min væsentligste opgave. Jeg interesserer mig mere for forandringen, end jeg interesserer mig for, om hvorvidt skuespilleren har den personality, som altid kommer igen og igen og igen. Og så har man så lige taget en hat på, som er grøn. Men det er altid den samme som personality, man møder op med. Jeg har prøvet i hvert fald at gøre det andet. Det er måske ikke altid lykkes, men det er i hvert fald min bestræbelse. Det er det, jeg kan lide at lave. Altså, jeg ved jo ikke engang, hvad jeg skal lave næste måned. Vel? Altså, nej, men jeg... Altså, om 10 år... Altså, nu har jeg lavet det her i... Jeg har været uddannet i, 6-27 år eller sådan noget nu, ikke? Og har sådan set, synes jeg, været ret meget... lavet ret meget og meget forskellige ting. Og det der med de forskellige ting, det vil jeg gerne kunne blive ved med. Jeg vil gerne lave nogle... kunne blive ved med at holde mig til at have lidt med forskellige... jeg vil gerne kunne blive ved med både at filme og lave teater. Og så vil jeg håbe, at mit helbred og min hukommelse og min lyst og min lyst til at blive ved med at undersøge, hvad fanden det her er for noget, og at der kommer nogle hammer gode instruktører ud, som kan flytte lidt rundt på teaterbilledet og vise nogle nye retninger. Ellers må jeg jo selv til at instruere igen, ikke? Så vi kan komme afsted. Jeg har ikke nogen planer. Jeg kan ikke sige, om 10 år, så har jeg spillet Kong Lear. Eller så har jeg... gjort dit og dat. Det kan jeg ikke. Altså det er en meget mere flydende, det er en meget mere flydende tilstand for mig at være skuespiller. Det er jo i høj grad noget, som andre er med til at bestemme. Det jeg kan bestræbe mig på, det er, at jeg kan holde mig så fysisk fit som overhovedet muligt og blive ved med at blive dygtigere. Blive ved med at være interessant at se på, fordi jeg tager nogle interessante valg, og kan blive ved med at snyde folk til at tro og tage dem med på en rejse. Jeg håber på at kunne blive bedre og bedre, men som Ingmar Bergman sagde engang,
det forbandede med skuespillere, det er jo, at når de endelig har fået et ansigt, som er ved at filme på, så kan de ikke huske, hvad de skal sige. Det er jo pokkers ærgerligt, ikke? Så jeg vil i hvert fald bestræbe mig på at holde mig selv i gang, så jeg både kan blive interessant at filme på, men også huske sådan nogenlunde, hvad jeg skal sige. Det må være en rimelig bestræbelse at have. Og ellers så glæder mig til en masse overraskelser, der skal komme. For det kommer selvfølgelig. Det har jeg altid troet på. Hvad vil kunne overraske dig? Det ved jeg sgu ikke. Altså, det ville overraske mig... Jeg ved ikke, hvad det kunne overraske mig. Så er det vel heller ikke en overraskelse, hvis det... Nej, hvis jeg vidste, hvad det kom... Nå, nu kom det endelig. Jeg havde troet, det kom næste år, men det kom så nu. Ja, okay. Nej, det var ikke så overraskende. Nej, det er jo det fede ved overraskelser. Man ved ikke, når det kommer, men man kan jo være åben for det. Man kan jo stille sig... Man kan jo stille antennerne ind på, at hvis der kommer noget interessant, så går jeg efter det. Jeg har ikke nogen planer. Jeg er heller ikke så stedbunden. Altså, jeg kunne sagtens forestille mig, at hvis det var, at når mine børn sådan var blevet lidt ældre, måske jeg var kommet i gang. Jeg kunne sagtens forestille mig at bo et helt andet sted også. Altså, det ville ikke genere mig at flytte et andet sted til et andet land, eller en periode, eller gøre noget helt andet i en periode også. Det vil jeg slet ikke være afvisende over for. Jeg vil heller ikke være afvisende over for, at jeg kunne gå hen og blive træt af det her lige pludselig. Altså, det kan man sige, det ville være mærkeligt, hvis overraskelsen kom derfra. Så, at den kom fra mig selv og sagde, hov, nu gider jeg jo slet ikke det her mere, eller nu vil jeg jo. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg så skulle lave, fordi jeg har jo nærmest ikke beskæftiget mig med andet. Så det ville måske være rigtig, rigtig dårligt. Så det er fodboldspiller eller bager? Ja, en af delene er jo rigtig noget, man kan satse på nu, vel? Altså fodboldspiller, det er lidt sent, ikke? Og bager, det er sgu for hårdt. Så jeg må hellere blive ved, ikke? Og humpe mig igennem med... Ja, jeg bliver sgu nok bare hængende.